Og så rutschede det ene ben som væk, og så hørte jeg bare... Da jeg spillede i Tyskland, der boede vi lidt uden for München, og så kunne jeg se om vinteren, så kom der den mest dejlige sne op i bjergen, og jeg hørte alle de der tidligere Bayern-spillere, nej, de tog op og stod på ski om søndagen, og bum, bum, bum. Så jeg tænkte, åh, det skal jeg også prøve. Og så kom jeg, og så skulle jeg have en skilærer selvfølgelig. Han startede med at fortælle, at vi skulle lære at falde, og så rejse os igen med de der ski på. Bare lidt svært, og så sagde, jamen det er jo ikke det, jeg er kommet for at stå og komme op i bjergene. Nej, men du skal lære det her først. Og så lige pludselig stod jeg med skiene, og så rutschede det ene ben som væk, og så kom jeg ud i for lang stræk, og så hørte jeg bare... Så var jeg godt klar over, at det var slut med at spille fodbold.